Welcome to Danish Action Movies, og i dag spiser vi. Ja. I dag spiser vi pænt sent. Ja. Kan I se den her? Jeg vil køle go-kart, så det er lige meget. Ja, det er lige meget. Fuck, jeg savler på mig selv. Nå, men ja, i den her video vil vi bare snakke om, hvem vi er og hvad vi laver. Og hvad kanalen går ud på. Ja. Nå. Men vi starter med det allerførste. Og det er, hvad vi hedder. Det er Bente, og det er Kenneth, og det er Karl. Hilo. Nej, jeg er Carlos. Nej, okay. Vores Jeg er Nikolaj. Au, for helvede, gør Jeg er Michael. Og jeg er Laurits. Og det er Mads. Og han er gay. Så er vi sgu det. Ja. Han bollede med en ko, der hedder Carlos. Ja, det er BS. Ja. Nok om det. Oh my god. Ja. Okay. Kanalen går ud på, at eller, det kommer til at være, at vi selvfølgelig laver action-videoer. Som dem, der er. Som nogle af dem, der er. Alle dem, der er. Og så vil der måske også komme noget andet. Eller og blogs. Jo, der kommer sådan nogle her, sådan blogs-agtigt noget. Eller vlog. Og anmeldelser af spil. Nogle gange. Ja, spil og film. Vi skal sgu op til, hvor vi spiller Matador. Gameplay Matador. Ja. Ej, det gør vi ikke. Jo, det gør. Det tager sgu da mega lang tid. Ja, især fordi jeg owner jer alle sammen. Ej, ikke hvis vi alle sammen spiller sammen. Ja, det Lol. er sjovt. Det er kun dem, der taber. Nu spiller jeg på min bukser, det er lort. Ja, det gør jeg så lige også. Jeg har lige skridt på. Lige bold. Og nu ligger en kartoffel på gulvet. Det er trist. Åh, hvor fanden. Ja, for helvede, det ligger der. Ja. Bare sig højt, Michael. Okay, altså, hvis vi får 60 subs, så er det en challenge med Michael, så bunder han ikke deres olivenvand. Åh, for helvede. Jeg har set nogen, de bundede sådan 5 glas pølsevand. Det skulle da min mand kan ikke have alle set, Laura, så det er dum, mand. Han er lidt dum, han tror på, jeg har set så et helvede. Det har vi også. Han tror, han er så smart, men det er. Nå. Vi skulle lave noget Askers. Han er lige så gangster. Okay, som nå, vi er på allerede 10. Allerede 10 subs. Allerede Nej, 10. vi laver bare noget nu, ikke? Vi kan bare give os nogle spørgsmål, så laver vi det på et tidspunkt. Askers, har en kæreste. Nej. Ej. Nej. Ej, det har jeg sgu. Vi se. Ja. Hun er fantasikæreste. Jeg har bare til den her på min arm. Det er Carlos. Jeg ved ikke, hvorfor Michael tegnede den på mig, men Jeg havde lyst. det var matematik, vi kædede os. Ja. Men det er værd, det er Jeg er næsten færdig. Hvad er det ellers, så vi også skal? Vi kan lave skoleblogs. Vi kan godt lave nogle op i skolen om, hvor mongol. Vores venner er. Ja. Venner. Nu siger jeg venner. Vi skal lave en challenge-video, hvordan man kilder Anders ordentligt, så han begynder at grine fucking meget. Okay, Og hvordan får I det til Anders til meget? mig og vi alle sammen laver kanal-challenge på 10 subs. Gør vi, man kan dø af, er du sindssygt? Ja, men det gør vi bare. What the fuck, man, det er sgu ikke så Lad os prøve det. Okay. Er du sindssygt, mand? Jeg hoster skulle løbe over dit øje. Det er lige meget. Jeg vil ikke dø som homo. Er du homo? Ja. Nej, men det gør vi. Ja, Det gør vi. Nej, der er ganske. Jeg skal med sove snart. Jeg er med et halvt mit. Jeg har næsten et af mit. Oh my god. Fuck det. Michael, du sidder bare på en skinge i hånden. Ja, Ja, det gør han tit. Han lader bare... klump. Ja, han sidder sgu da også nogle gange bare og lader kød. Ja, det gør jeg sgu da ikke, og lad være med at sige sådan noget. Okay, du ved det ikke. Han er vores dumme hjerne. Det er ikke noget, dumme. Det er ikke noget, vi så med der. Nå, men Nej, det er lige meget. Hvis vi får 20 subs, så vil Laurits Så er det opstridt. lave sig selv i bolleren. Ja. Men nej, så sparer jeg ham op i kugleren. Ja. Ja. Hvor Og fanden han sagde det selv tidligere i dag. Når vi har 20 subs, så sparer jeg begge mig i kølen. Ja, så det gør vi. Ja. Se jo. Jeg siger det. Au. Fuck, du grove æder. Ja. Hent en serviet til mig, når du går ud sådan, Laurits. Ja. Nu! Laurits, Nu! Nu. Han går lige der. Det er sådan. Ja,
Vi havde ham. Vi havde ham. Altså, Ikke face! Kan I se det her? Ja, det kan jeg godt. Kast det lige efter min mund. Jeg er sulten. Tralala. For helvede! For dårligt. For helvede, men det er nok også alt på denne video. Og jeg har selvfølgelig flere, så jeg vil ikke... Vi ses alle sammen